Velkommen til Spørg om tro. Vi skal se på spørgsmålet, hvordan hører bønnesvar? Grundlæggende svarer Gud på vores bønner gennem Helligånden. Men Helligånden bruger forskellige midler. Først vil jeg nævne, at Helligånden bruger Bibelen. Gennem Guds ord i Bibelen, der kommer der et svar til os, som vi skal øve os i at lytte efter. Gud kan svare os gennem sin vilje, sådan som de har vist os i de 10 bud. Gud kan lede os i vores prioriteringer, når vi læser de 10 bud og følger dem. Dernæst så bruger Gud også bibelske historier og eksempler for at svare på vores bønner. Han viser os, hvordan vi skal finde hans vej igennem de mennesker, som har levet sammen med ham i Gamle og Nye Testamente. Nogle gange hører vi om mennesker, som vi bør tage afstand fra. Andre gange så møder vi eksempler til efterfølgelse. Dernæst så arbejder Helligånden også igennem den kristne menighed og den kristnes samvær med andre kristne. Når vi har bedt til Gud om konkrete ting i vores liv, som vi søger svar på, så kan Gud nogle gange svare gennem forkyndelsen i den kristne menigheds midte, som lyder direkte til os. Han kan give os et svar i det kristne fællesskab, når vi samtaler med hinanden, f.eks. i bibelkredse, studiegrupper, eller når vi synger sammen. Ofte kan sangen lede vores tanker i retning af et svar fra Gud. Dernæst så ligger der også bønnesvar igennem beskæftigelsen med den bibelske historie og den bibelske virkelighed. Det gælder ofte om for os at lade os præge af Bibelen, dens forbilleder. Ofte så taler Gud til os ganske konkret gennem eksempler og forbilleder, ligesom han taler ganske konkret i sine bud. Ofte har vi brug for at få åbnet vores øjne for, hvor konkret Guds ord er. Nogle gange så kan Gud vise os et svar på en bøn, ved at vi modtager indskydelser fra Gud. At Gud minder os om tanker, som er svar fra ham. De svar, som Gud giver på den måde, skal være i overensstemmelse med Guds åbenbarede ord i Bibelen. Men Gud kan gøre det, når han vil det. De forudsætter, at den bedende lever sammen med Gud i ordet, og lader sine tanker og sin samvittighed præge af det ord. Vi skal ofte øve os i tålmodighed på at vente på Guds svar. Men det er en øvelse, som vi er fælles med alle de andre troende i Bibelen og alle andre i tiden. Derfor gælder det om ofte at have udholdenhed, når vi venter på et svar fra Gud. Men sikkert er det. Gud hører altid vores bønner, og han svarer altid på vores bønner.